Jamen, jeg tager den bare på video. Skal jeg lave video lige frem, eller hvad? Nej, jeg vil lave den. Jeg vil have den på video. Så må jeg holde fast samtidig. Sæt mig nok. Ah, satans også. Holder du godt fast, Albert? Det er kanon, det her. Jeg synes, det er en kanon forøstelse. Så det er sådan nu, det går galt. Det der med den kører ind, ja, det synes jeg. Man laver det der med at køre op. Det er det, jeg synes er... Wow, man. Er det det syge? Ja, og jeg er nødt til at lukke øjnene. Ellers bliver jeg skræmt. Hej, mor. Vi ses.